Rustfrit stål er mere end materiale. Det er et symbol på kvalitet og præcision, på holdbarhed og tidløshed. Hos Inox ved vi, at godt samarbejde er baseret på relationer, på at ture gå den ekstra mil for hinanden og på at udvikle os sammen. Vi ønsker en tæt personlig kontakt, hvor vi bidrager til udviklingen af dine projekter og din forretning. Vores kerneværdi er, at en aftale kun er god, når den er god for alle. Hos Inox er vi stolte af at kunne tilbyde verdens bedste samarbejde inden for rustfrit stål. Vi kombinerer italiensk passion med dansk struktur og international klasse. Vores produkter er resultatet af mange års erfaring og en stålsathed i forhold til kvalitet og kundetilfredshed. Vores passion for stål er det, der driver os til at være de bedste i branchen. Vi stræber efter en ukompliceret, struktureret tilgang til at drive forretning sammen. Så hvis du er på udkig efter det allerbedste inden for rustfrit stål, er Inox din samarbejdspartner på både kvalitet og ekspertise. Inox, stålfast, ukompliceret.